Hej med jer, og velkommen til. I dag er jeg på jagt efter havørreder med fluestangen. Jeg er taget til Isefjorden ved Kømbyværket, så lad os se, om der er nogle fisk ud. Nå, efter en lidt længere pause fra havørredfiskeriet, så er jeg sgu tilbage. Og jeg er kommet til Kømbyværket, et af mine absolut favoritspots. Og jeg kan se, at vandstanden er ret høj, og det har jeg planlagt sådan, at jeg begynder at fiske lige når vandstanden er næsten på sit højeste, og hvor den er faldende. Og nu kan jeg se, at jeg har glemt min linekur. Det var lidt dumt, men den klarer vi nok ude. Så fisker jeg indtil vandet rammer sit laveste, og så er det sådan typisk den periode, hvor jeg fisker i. Men ja, jeg har haft en lidt længere periode uden fiskeri efter havørreder, og det har bare været, fordi der var manglet tid, og jeg synes, vejret har været meget varmt i juni, hvor jeg tænkte sådan, at det vil nok ikke give meget fisk efter havørrederne på det tidspunkt, hvor jeg kunne fiske. Men selvfølgelig kan man jo altid fange fisk, og der blev fanget masser af fisk, havørreder, i juni og juli. Så det er jo bare med at komme ud, og det har jeg så gjort i dag. Juli måned har været ret overskyet måned med masser af regn. Så jeg vil sige, at chancen for at fange havørreder burde være ret høj lige nu. Vandtemperaturen er jo lidt lavere, end hvad den plejer at være i juli måned. Jeg tror, den ligger på de der 17-18 grader, vil køre helt fint havørred vejr. Og det er jo meget overskyet, hvilket havørred også kan lide. Og lige nu er der ikke så mange krusninger på vandet, men jeg tror, det kommer til at blæse lidt mere her i løbet af dag. Og forhåbentlig kan det også få lidt flere krusninger på vandet. Det er helst det, jeg fisker med, når jeg fisker. Det gør, at havørrederne bliver lidt mindre sky. Og er villige til at tage fluen lidt oftere, synes jeg også, når det er overskyet. Og så der ved, nu fisker jeg her fra klokken 9 om morgenen. Så ved jeg, at ved klokken 1-2 siden begynder det at regne. Hvilket også kan være godt for fiskeriet. Så alt i alt, så tror jeg faktisk på den i dag. Jeg tror, det kan give fisk i dag, så lad os give den en chance. Og der synes jeg, der var lige noget, der bevægede sig op i overfladen, tæt på min flue. Skal vi... Jeg kiggede lige væk et øjeblik, og så kunne jeg se nogle krusninger, så jeg var ikke sikker på, om det var en fisk. Men lad os lige prøve at kaste ud igen og se. Ej, det bedste kast. Jeg er lidt rusten. Jeg har også læst en masse beretninger om, at der er en masse makraller inde i fjorden lige nu. Så hvem ved, måske er der også en makrel, der bider på. Her i sommermånederne, så fisker jeg typisk med sådan nogle neutrale farver. Jeg kan se den her, jeg har sat på her. Den er jo næsten så neutral, som den kan blive. En rejeflue i sådan lidt grålige, brunlige nuancer, som jeg har sådan ret god erfaring med, synes jeg. Så den får lige lov til at starte her i dag. Jeg skal lige godt mærke, at jeg skal lige ændre mine kastemønster, nu hvor jeg ikke har en linekurve med. Det var da lidt dumt, jeg gjorde, og jeg glemte den. Jeg plejer ellers ikke at glemme. Ja, det må man bare tilpasse. Men jeg elsker simpelthen at fiske her ved Kømbyværket. Jeg synes, det er en super spændende plads. Masser af gode, altså det er gode bundforhold, vil jeg sige. Der ligger nogle sten lidt længere ude. Jeg har været ude med mit undervandskamera optag, og der kan I se, at lidt længere ude i kastet er der nogle sten, der ligger, og der er lidt spredt sandbund og lidt grus og spredte planter. Så altså, jeg vil sige, det er sgu ideelt fiskevand for havørrederne. Og oftest fanger jeg også, når jeg er herude, så lad os håbe, at der også kommer noget i dag. Nyt flueskifte, hvor vi sådan fætter her.
den kunne godt måske lide nogle af de her små fisk her. Så vi prøver. Den er ikke belastet, den her flue, så jeg kan faktisk fiske den ret langsomt. Hvilket måske kunne godt være en lille fordel her. Den giver i hvert fald flere muligheder, hvor jeg kan sætte farten meget ned, ligesom spændstop. Sæt den op igen. Man skal prøve at være hjælp i indtag. Altså, det er det eneste, der er vejen frem. Selvfølgelig skal man, hvis man fisker en flue, der ligner en reje, lave indtag, der minder om en rejes bevægelse, men det gør altså heller ikke noget, hvis man lige prøver at tage den super hurtigt ind, eller at man lige skifter til noget helt andet. Så det kan også godt få fisken til at hugge. Ui, der var lige et eller andet der, synes jeg. Altså, det kan ikke være bunden her, fordi der er ret dybt her foran mig. Og fluen er heller ikke belastet, så det virkede sgu lidt underligt. Ja, det er hornfiskeyngel. Nu så jeg lige en af dem komme op her. Den var lige ovenover min line, og så i og med at hæve linen op, så kom fisken også med op, så det er jo en fiskeyngel. Men det er også fint at vide. Egentlig så ville jeg gerne have fisket længere mod nordøst til højre for mig. Men jeg kan se, altså der er jo et par sommerhus her, og der er en del mennesker, der står her, og nogle af dem går også i vandet. Så for det første, så har jeg ikke lyst til at forstyrre dem, og for det andet, så vil jeg heller ikke have, at min fiskeri skal forstyrres af dem. I og med, at et par børn, der leger i vandet, det kan godt skræmme ørderne lidt væk. Så jeg bliver her på redet, indtil jeg er færdig. Og så tror jeg, at jeg vil være med stille og roligt ned her med parkeringspladsen. Hvilket også er sådan set fint. Der skal være plads til alle sammen. Og jeg tror også, jeg har begrænset med tid, inden det begynder at regne kraftigt. Så ja, jeg har været i gang i 2 timer, uden at rigtig kunne mærke noget. Det er måske bare ikke dagen i dag, selvom alle de her småfisker her. Altså jeg ved, jeg har set en fisk i hvert fald. Den kommer op af vandet 4 meter fra mig. Nå, det var dagens fiskeri. Det blev desværre ikke til nogen fisk i dag. Selvom der var masser af hornfiskeyngel herude. Jeg var også ret sikker på, at der var en fisk, der sprang op ved vandet 4 meter fra, hvor jeg stod. Men ingen fisk desværre. Men stadigvæk en god dag. Jeg har desværre konstateret, at mine åndbare vaders, de er utætte et eller andet sted på mit højre ben. Så de skal sendes ind til noget reparation. Håber, at det ikke tager alt for lang tid, så jeg kan komme ud og fiske igen. Men tak fordi I så med og knækker rigtigt.